Nu ved jeg, hvad jeg vil. Jeg vil følge vildingsrådet fra A til Z. Jeg vil føre et vildt liv. Et temmelig vildt liv i hvert fald. Jeg vil tage den store tur. Jeg vil komme syngende hjem om aftenen kl. 4 om morgenen. Så godt det nu kan lade sig gøre. Jeg vil tage et tyrkisk bad. Jeg vil tage to tyrkiske bade. Ja, det vil jeg også. Skal vi gøre det samme? Nej, jeg kan kun bade alene, og jeg kan slet ikke tage den store tur. Nej, det kan jeg heller ikke. Og jeg er slet ikke vant til at drikke. Jeg kan ikke lide at være længe ude om aftenen. Jeg kan lide at være længe hjemme om aftenen. Jeg er et rigtigt hjemmemenneske. Skal vi så ikke tilbringe vores aftener sammen? Hvad siger du? Ja! Lad os give dem noget at spekulere på. Lad os gøre dem jaloux. Lad os starte vores egen bestyrelse. Bestyrelse? Ja, lad os starte i aften. De kommer hjem, skal de finde os to i en kompromitterende situation. Jamen, det går ikke! Vil du ikke gerne opdage sådan en kompromitterende situation med mig? Jo tak. Inderlig gerne. Det ville være vældig hyggeligt. Men hvad skal vi... Ja, hvor vi skal gå. Ja. Ja. Så, nu er jeg begyndt. Nu er det din tur. Ja, nu er det min tur. Ja. Kompromitter mig så. Nej, er det ikke bedre, at vi gør det indendørs? Jo, der kan man også bedre holde ild i komfuret. Ja.